Jo, så guys, hjertelig velkommen til denne video. Hvad hedder det? Lige inden videoen starter, så vil jeg lige snakke lidt, fordi at den her vlog her, det er faktisk en vlog, som jeg optog, da det var, jeg var over optaget Fortnite-sangen. Hvis I kan se, jeg faktisk er et andet sted lige nu, så er det fordi, jeg har fået nyt kontorstudie i Aalborg. Hvis I gerne vil se en video med det, så må jeg meget gerne smide et kæmpe stort fedt like på den her video. Vi har nogle fede planer her og så videre. Der kommer lidt merch, der kommer lidt måske noget podcast, det ved man ikke. I hvert fald, vi har fede planer med det sted her, og det skal jeg glæde til. Så smid en lille like og skriv en kommentar, hvis I gerne vil se det i en video. Men i hvert fald, det vi skal snakke om i den her video, jeg skal faktisk vise jer, der vi er ude optage. Jeg har lavet en lille vlog derfra, det er ikke så meget, men det er trods alt lidt. Som nok nogen af jer ved, så har jeg lavet den der Fortnite-sang, og hvis I ikke ved det, så hop ned i beskrivelsen og hør den. Jeg har også musikvideo tæt på min YouTube-kanal. Hop ned under beskrivelsen og hør den, fordi den er altså, den er griner. Der har været lidt controversy omkring den der sang der, fordi at folk lige har sådan noget ting. Jack Stein, du kan ikke synge, du har kritiseret Albert Dylan for at synge eller for at lave musik, selvom han ikke kan finde ud af det. Du kan heller ikke finde ud af det, Jax. Hvorfor har du siddet og kritiseret det ene eller andet? Så vil jeg godt lige huske at sige, jeg har ikke sagt, at man ikke må lave musik. Jeg har sagt, at man skulle vente sig til, at YouTubers laver musik, selvom de ikke kan. Jeg kan ikke lave musik. Du er ikke som, at jeg har noget imod det. Det var bare mere en konstatering. Fordi hvis man bruger det som underholdning, så er jeg ikke så meget problem med det. Men hvis man sådan gør det sådan for at være seriøs med det, og guys, jeg lavede en Fortnite-sang, det er altså all fun and games. Det er for grinerens skyld, det er også for, at I kan have en grinerens. Altså, det får der lige kommer en ordentlig Fortnite-sang, ikke? Det der bedre ninja og sådan noget shit, det holder ikke. Der skal være en ægte del af vening. Så, i hvert fald, det er bare lidt omkring det, fordi der er fandme mange, der ikke kunne lide den. Det er også helt fair, guys, men det er sådan lidt, hvis I ikke spiller Fortnite, så sangen heller ikke for jer. Hvis I ikke godt høre den, fordi I tønder til fest, ikke? Så den voldgriner, mand. Og husk, hvis I er til fest, I sidder og hører den eller sådan noget shit, der I sidder lige med damerne lige, altså, jeg siger bare, hvis der er nogen af jer, der lige smasher til Fortnite-sangen, så giver jeg en bajer ned i Aalborg. I hvert fald, så må jeg også meget gerne sende video på Snapchat og Instagram, der I hører sangen til en fest og sådan noget shit der. Det vil jeg meget gerne se, og så kan jeg også reposte den. Hvem ved? Så i hvert fald, guys, man. Men det sagt, så håber jeg, I kan lide vloggen. Husk gerne at smide et kæmpe stort fedt like, og hvis I gerne vil se et roomtour for det sted her, jamen så må I meget gerne det, og så ses vi bare i min næste video. Hey. Jo, hvad så guys, men hjertelig velkommen til den her video. Mig og Stev, your boy Stev. Vi skal til København nu her, og så i morgen så skal vi indspille en ny sang, som der gerne skulle være sådan ude nu, hvor den her video kommer ud. Dagen er i dag, den er 20. november, så afhængig af om det er sådan, det bliver et ny julesang, Fortnite, AA. Hvad dato er det i dag? Den 20. november. Det er for tidligt, det der. It's your boy Stev, klar til at flyve. Det skulle du bruge privat, det der er det, ikke? Jo. It's your boy Jackson Stev at the Copenhagen Airport. Overlevet. Flanestyret. Alright, det er noget morgen, når jeg står på Rungsted Kyststation, så jeg skal have toget ind til Nørreport nu, hvor man Stev lige skal mødes. Skal vi op til Gunsekontrollet, hvor vi lige tager med Morten ind på det studio der klokken 10, så ja, det er status herfra. Er vi klar, Stev? Nej. Nej? No. Spidt med bars. Så vi har lige optaget sådan de fleste vers nu, så sådan vi arbejder lidt med det, fordi der er lidt, der skal arbejdes lidt med, kan man sige. Helt med autotune på. Skal du have noget frokost om lidt? Skal jeg have min mage med? Du skal bare have din grøntsager. Ja. Fuck. Ja, det var lidt trælstød. Nå, vi sidder og snakker om, at vi skal måske ud og have noget frokost med en for Universal. Er det ikke sådan lidt bossen? Det er mig, der er bossen. Ja, der er fra Universal. Ja. Men han er manden fra Universal. Ja, det er manden. Hvad er det? Har du nogen penge på dig? Penge? Ja. Ja. Det er fordi, jeg tænkte, om vi ikke lige skulle odds på hurtigt den røde nummer 1. Hej! Hvad så vloggen? Ved I godt, hvad vi lige har været på at lave? Nej. Vi lige er oppe og indspille et Fortnite-track. Hej! Ja. Fedt! Glæder jer til, det kommer? Ja! Hallo! Ja! Vent lige. Er den ikke lige ringe ind? Jo, men jo. Det er lige meget. Han er rigtig ligeglad, fordi han er sådan... Vi må ikke have vores telefoner. De bliver taget ind på kontoret, mand. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad, mand. De er ordentligt syge. Ja, jeg er ordentligt syge. Hvad skal du forfylde? Vil du godt komme op i vores klasse? For jeg deler. Bare ring. Det er fordi, at der er nogen i min klasse, der godt kan lide dig. Og der er en i min klasse, som der, sådan, der sikkert vil græde, fordi at hun, hun er sådan en pige, og det kan godt lide at græde. Ej, det er sindssygt. Tag et billede. Kan I slå på tingene? Ellers så slår jeg din storebror. Nå, jeg har ikke engang en storebror. Så slår jeg din lillebror. Prøv lige at gøre det igen. John! Udderle! Husk at abonnere på YouTube! Okay, drenge, drenge, må lige høre, har I ikke team lige nu? Ja, det er lige meget! Det er lige meget! BT i morgen, Jack Style sørger for, at skole, eller elever ikke kommer i skole. Åh, oh, nej! Hvad? Nå. Kan man bare åbne? Okay, jeg åbne. Spændende. Det er den helt nye afdeling. Tror du, de har god musik smag herinde? Ja. Steff, jeg kommer til at hænge deroppe. Jeg skal også hænge dig. Jeg gad godt hænge ved siden Drake. Nå du det? Jeg får lov at gå først. Gør jeg, tak. Prøv at se. Jeg blokerede Obama. Damn, mad respect.
10 ud af 10 mad. 10 ud af 10 mad. Jeg har fundet en, der er mindre end mig. En god pickle burger, der er det fandme ikke helt dumt. Hvordan gik dagen? Vi har fået indspillet en plade mindst, og så har vi fået frokost. Så siger vi farvel til... Tusind tak til... Københavns Mode og Designskole efter en fed dag. Det har været super lærerigt. Det var fedt. Københavns Mode og Designskole. Du er jo fra modeindustrien, så det er jo... Ja. Det er dig, der lige har været inde og lige har foredrag og sådan noget der. Og lige ved loppen. Så lige ved lære, hvad man gør. Lære, hvordan man ikke sælger var. Nu skal vi vente 6 minutter på en bus. Og på grund af mig. Hvor koldt er det? Og på grund af mig. Hvor koldt er det? Det er ekstra koldt, fordi jeg ved, det er min skyld. Ja, fordi du gad at løbe efter bussen. Undskyld. Jeg har små ben. Den ene ben, de står bare og tripper. I'm cold as hell, boy. Stod og venter på Jax. Kan du ikke lige viske det? Jeg vil gerne sige undskyld til alle dem, der stod og venter på Jax ved Nørrebro. Vi er lige 5 minutter forsinket, fordi jeg ikke gad løb. Det er undertykket. Og hvad så, den der sko deroppe, er det en ordentlig shoe? Hvad siger du til den, skoekspert? Er det ikke det Geox-skoen derunder? Jo, hvis man er til det der comfort, så er den sikkert meget godt. Så køber man Multiboost. Ja. Fuck det lort, det gør man også. Jamen, vi er på vej hjem nu, mand. Stev, han fryser sin $10. Hvor ser han, når han løber, mand? Der, så er Smundis og flyver nemlig. Nej, det gad jeg. Det var fucking sjovt. Det var sådan en fed blog. Jeg slår i hvert fald ikke lyttestand på at få telefonen op på grunden her, det kan jeg godt fortælle. Skal vi ikke tage en tur til USA? I sommerferien? Og så kan vi... Ja, det tror jeg godt. Og så kan vi besøge 6ix9ine i fængslet. Ja! Det kunne være fedt. Lave en sang med. Og så lave et track med ham i fængslet. Ja! Over vores dårlige telefon. Ja, eller bare over besøgsrummet. Og så bare lige have mikrofonen med og sådan noget, sætter op og lige en bærbar og sådan noget der. Ja, men det behøver du slet ikke snakke med mig om. Det gør vi. Det gør vi. Altså når det tøj kommer ud, så går vi i gang med det andet der. Det er min kammerat, Shane. Hvad så, Shane? Ja, han kan. Prøv at spørge ham, når han kommer, han kan danse. Kan danse? Han kan danse. Prøv bare at danse, når du plejer at danse. Ja, det er det, jeg siger. Ej, hvor er det smukt. Prøv at se. Wow. Damn. Folkedans. Har I haft en for syg... Vi har bare lavet tracks. Fuck, hvor nice. Alright guys, det var vloggen. Den var lidt hurtig. Den var sådan lidt... Der var mange clips, hvor der lige pludselig... Hvor vi var det eneste, hvor vi der var det andet. Og det var fordi, vi ikke optog så meget den dag der. Som egentlig regnede med, det var, da jeg sad og redigerede den her i går. Så vloggen blev ikke så forfærdelig lang, men jeg håber stadig, I nød den. Det blev måske også lidt mere sådan... Ikke for meget det kedelige, ikke for meget det gode, du ved. Så jeg fik faktisk ikke lavet nogen slutning i vloggen, men den vil jeg egentlig gerne lave nu. Og det... den har været griner. Nu er sangen jo så ude, da vi optog det her. Det var der, vi producerede den på dagen, da vi lavede den. Hurtigt frem og tilbage fra Aalborg og sådan noget til København og så tilbage igen. Så ja, det var grineren at producere en sang. Jeg var ganske tak til Universal for at få den her mulighed også. Blandt andet en af grundene til, at jeg har lavet den sang her, det var altså også fordi, at det var, at jeg blev tilbudt at kunne lave den her sang. Og det er sådan lidt, jeg er 17 år, jeg har ikke lavet musik før, især ikke med et pladeselskab, så at sige nej til det, det var lidt dumt. Så der er også rigtig mange, der har sagt, at jeg bare kommer til at tjene skejsen på det her. Og så vil jeg godt lige sige, nej. Ikke som det ser ud lige nu, fordi når man laver musik, så er der nogle udgifter, der skal dækkes først. Og jeg får ikke noget for sangen før om lang tid. Jeg har så ikke lavet den her sang her for at skulle tjene en masse penge. Det kan godt være, jeg har, men så har jeg i hvert fald sådan snydt mig selv, fordi jeg har ikke fået så meget på den her sang her. Jeg har ikke fået noget ny i hvert fald. Og så mange penge er der heller ikke i musik igen. Der er penge i at tage til koncerter, der er penge i at optræde i storcenter, whatever. Det er der penge i, men der er ikke penge i at lave musikvideo samt og Spotify streams. Der er næsten ikke nogen penge i. Så det kan godt være, jeg tror, jeg har gjort det for pengenes skyld, men jeg har gjort det lidt som en joke. Jeg vil gerne se, hvordan det bliver taget imod. Jeg vil gerne prøve at lave en sang samarbejde med pladeselskaber. Alt det pis der, ikke også. Det vil jeg gerne prøve, og det var lidt derfor, vi gjorde det. Så i hvert fald, jeg håber, I nyder videoen, jeg håber, I nyder vloggen, og jeg håber, I nyder sangen derude. Husk nu at sende mig en Instagram-message, hvis I ønsker en sang. Vi ses. Hey.